Så er vi næsten ved vejs ende. I 2005 opgave 1.10 fortæller opgaveformuleringen os, at vi nu skal lave nogenlunde samme øvelse, som vi lavede tidligere, men bare hvor vi nu antager, at udbetalingen ved overgang fra 0 til 2 til tidspunkt t, den i stedet for udelukkende at bestå af reserven, også skal bestå af en loading på standardafvigelsen af reserven. Så skal vi lave den samme øvelse som tidligere. Det der er interessant her, det er, at den her ændring både laver om på, hvordan vores reserve kommer til at se ud, og den laver også om på, hvordan variansens differentialligning og udtryk kommer til at se ud. Så lad os bare starte fra en ende af og opskrive differentialligningen for variansen. Så differentialligningen for var af t er ddt var af t lige med, og hvad har jeg så her? 2 ganget med den konstante rente ganget med variansen til tidspunkt t minus min 0,1 af t. Så nogenlunde samme øvelse som tidligere. Ganget med, okay, så jeg har først og fremmest risikosummen i anden, og risikosummen, den er givet ved udbetalingen 1 ved overgang fra 0 til 1, plus reserven i tilstand 1, som er lige med 0, og minus reserven i tilstand 1, som er givet ved, i tilstand 0, som er givet ved v og t. Og den her ting tager så i anden. Så plus variansen i tilstand 1, som så er 0, og minus variansen i tilstand 0. Og så trækker jeg så min 0,2 af t fra, hvor jeg ganger med risikosummen i anden til tidspunkt t ved overgang fra 0 til 2. Og bemærke den her risikosum bare simplificeret til 0 i opgave 1.9, men i det her tilfælde, så simplificerer det ikke længere til 0, fordi vi har fået et ekstra led på udbetalingen. Så det vi faktisk har her, det er v af t plus a ganget med standardafvigelsen minus v af t i anden. Plus variansen i tilstand 2, som bare er 0, minus variansen i tilstand 0. Så hvis man skriver det hele lidt pænt op, så er det her lige med 2r plus min 0,1 af t plus min 0,2 af t ganget med variansen af t. Og hvad har vi så her? Minus min 0,1 af t ganget med 1 minus v af t i anden. Og hvad har jeg så ellers? V af t går ud med minus v af t, og så har jeg så minus min 0,2 af t ganget med a i anden ganget med variansen af t. Og her har jeg så et led, hvor variansen af t også indgår, så det skal jeg lige have smidt ind herunder. Lige med 2r plus min 0,1, og jeg kan bare skrive t, selvom vi alle sammen ved, at den her er uafhængig af tid, plus my 0,2 af t ganget med 1, som kommer fra det her led, og så minus a i anden, som kommer fra det der led. Ganget med variansen af t minus my 0,1 af t ganget med 1 minus reserven i anden. Okay. Og i rentebetingelsen, den lader vi så bare være den samme. Det der er interessant her, det er, at man lige bliver nødt til at tage stilling til, hvad den her v og t er givet ved.
Fordi den er ikke længere den samme reserve, som den var engang. Så lad os lige skrive her, hvor V af T er givet ved ddt. V af T er lig med, så lad os skrive Thiles differentialligning op for V af T. Vi har renten plus alfa plus beta ganget med e opløftet i gamma t, så det her er μ01 og det her er μ02 af t ganget med v af t, og så er der udbetalingen overgang 0 til 1 ganget med overgangsintensiteten, og så plus pi minus, og så har vi udbetalingen ved overgang fra 0 til 2, som ser sådan her ud. Så se, variansen indgår nu i det her udtryk, ganget med intensiteten for overgang fra tilstand 0 til 2. Og det simplificerer så til, at her har vi r plus alfa minus alfa plus pi. Så har vi et ekstra led til sidst her, hvor jeg har a ganget med standardafvigelsen, og så ganget med intensiteten. Beta ganget med e opløftet i gamma t. Sådan der. Hvor v af n minus er lige med 1, på grund af den pure endowment, der er til sidst. Bemærk, at hvis man løser denne her differentialligning med hensyn til randbetingelsen, så får man præcis det, som de gerne vil have, vi skal vise i bogen. Det der så er en lille smule irriterende for os, det er, at når vi løser den her differentialligning, og så finder v af t, jamen så er v af t faktisk afhængig af variansen her. Og spørgsmålet er så, hvordan vi så kan være i stand til at fastsætte en præmie, når variansen indgår i udtrykket for v af t, og v af t indgår i udtrykket for variansen. Et forslag til dette kunne være, at man benytter variansen fra opgave 1.9, som jo kan regnes ud eksplicit, som et bud på, hvad variansen kan være her. Fordi hvis vi for eksempel lige prøver at opskrive det konkrete udtryk for variansen, og for differential og for reserven, så kan vi se, at variansen til tidspunkt t, den er givet ved integralet fra 0 til t. Nej, ikke fra 0 til t. Integralet fra t til n over e opløftet i minusintegralet fra t til s 2 gange med renten plus μ01 plus μ02 af tau gange med 1 minus af i anden. Det er tau. Og her nedenunder, så har jeg så stadig 1 minus v af s. Det er stående. Så reserven, den skal indgå herinde på en eller anden måde, før jeg kan bestemme variansen. Men ligeledes, så er reserven til tidspunkt 0 givet ved integralet fra 0 til n over i opløftet i minusintegralet fra 0 til tau. Her har jeg r plus alfa, og hernede har jeg så alfa plus a ganget med standardafvigelsen over tau ganget med beta gangen e opløftet i gamma tau.
den her rentebetingelse, der skal med, så jeg har forventet nutidsværdi af den der pure endowment under det tilfælde, hvor jeg også udbetaler alt det der andet. Så e opløftet i minus integralet fra 0 til n. Jeg opsætter jeg r plus alfa ds. Jeg skal også lige have sat ds. Okay. Så hvad er det, der er interessant her? Det, der er interessant her, det er, at hvis jeg på nogen måde skal kunne fastsætte et fornuftigt pi eller pi 0, så bliver jeg nødt til at kende variansen, men den kan jeg først kende, når jeg kender reserven, som jeg så først skal kende, når jeg har fastsat præmien. Så jeg kører bare rundt i cirkel. Så det, som jeg vil foreslå, alternativ præmiefastsættelse her. Det, som jeg vil foreslå, man kan gøre, det er at tage variansen fra 1,9, og så bruge den som en pegepind for, hvad der eventuelt kan være smart her. Og så eventuelt loade den med en anden art sikkerhed, sådan så man måske sætter præmien for højt. Men så er man i det mindste på den sikre side. Altså man kan sige, at det er måske lidt svært at afgøre, hvad der er på den sikre side, når man ikke ved, hvad den rigtige variant skal være, og når det faktisk også kan være en lille smule svært at finde ud af, hvad der kan være en øvre grænse på den her varians. Så mit forslag er at bruge variansen fra 1,9 og se, hvad man kan komme frem til eventuelt.